Så kan han faktisk også puste sig endnu mere op, for han kan puste hele hans krop op, så han bliver sådan en kæmpe stor spærreballon. Og så kan han altså være svær, og tog han en. Det var godt. Hej Sara. Hej med jer. Hvad skal der ske i dag? Jamen i dag så skal vi fodre ind i vores skoletjeneste. Der har vi en masse forskellige dyr og krybdyr, som skal have noget at æde i dag. Så det tænker jeg lidt, at I skal være med på en kigger. Jeg vil lige tage lidt mus og lidt rotter op til dem, og jeg har en lille fryser herover. I kan lige følge med. Her, der har jeg lidt mus og lidt rotter. Levende mus eller levende rotter, de skal altså være døde. Og når man har slanger derhjemme eller krybdyr, som æder mus og rotter, så skal de være vennet til det fra starten af, at det er døde dyr, de skal have, selvfølgelig optøede dyr. Så her har jeg en masse rotter og en masse mus, som der skal fodres med i dag. Så skal vi ned og have fat i nogle andre dyr, nogle insekter. Og dem skal jeg have ned i tropehuset, så der skal vi lige bevæge os ned. Så nærmer vi os køkkenet ved tropehuset. Vi skal ind til Nikolaj og Dennis. De har nemlig sådan et insektrum herinde. Hej med jer, drenger. Jeg har lige et par brugte bøtter. Jeg ved ikke, om du vil have dem. Tak for det. Så går vi lige en tur herinde i vores insektrum, og der kan det altså godt dukke lidt, for luftfugtigheden er utrolig høj herinde. Hernede, der står nogle plastikbøtter, og der har vi lidt forskellige insekter i. Her i den første kasse, der har vi nogle græshopper, og de her græshopper, de skal fodres til vores afrikanske oksefrøer. Får lige lidt låg på, så ikke de hopper væk. Så går vi over i den anden plastikkasse. Her har vi nogle andre insekter. Her har vi nogle små bitte fårekyllinger. Og fårekyllingerne, de skal fodres til vores leopardgekkoer. Og de får sådan cirka en 5-7 stykker hver. Så drysser jeg dem bare lige så stille hernede i. Men det var simpelthen vores insektrum. Prøver faktisk lige i dag at give en lille ekstra treat. Det er nogle store melorme, som vi har. Så fik vi hentet lidt forskellige insekter her. Og inden vi fodrer med dem, så skal de lige have tilført lidt kalk og lidt vitamin- og mineralpulver. Så man lige drysser hen over insekterne her. Så er vi sikre på, at vores krybdyr de er dækket ind. Ligesom vi spiser vitaminpiller derhjemme. Så får de det altså bare her i pulverform. Og så skal jeg lige have en lille tang til, når jeg fodrer slangerne. Så ikke, at de napper mig i fingeren. Det er ikke så rart at fodre slanger med sine bare hænder. Der er det altså rart at lige have sådan en forlænget pincet her. Jeg var lige ude og hente lidt grønt hernede, fordi det er jo ikke kun dyr, vi har herinde, som æder insekter. Vi har jo også nogen, der lever af rigtig meget fiber og rigtig meget grønt. Lige nu der er vi i vores skoletjeneste her. Vi har to lokaler her i Aalborg Zoo, som hedder som sagt skoletjenesten. Og det bliver brugt til formidling. Der kommer en masse børn og voksne her hver eneste dag, og de bliver undervist. Vi har 35 biologistuderende, som ved siden af deres studier, så kommer de her og underviser. De kommer her og underviser børnehaver og skoler og gymnasier. Ja, alle folk, der har lyst til at komme og blive undervist, de kan komme her i huset og møde en masse spændende dyr og høre en masse fede ting om de dyr, vi har, også om andre ting. Og mange af tingene kan de få lov til at komme rigtig tæt på, og kan de få lov til at røre ved en masse forskellige skind og kranier og andre ting. Og inden jeg håndterer dyrene, så ifører jeg mig lige sådan et par handsker her. Det er simpelthen bare for at skåne dyrene. Fordi at vi mennesker, vi har en masse ting på vores hænder. Og hvis vi har lige haft dem vasket, eller hvis vi har lige spredt dem af, jamen, så kan vi godt overføre det her på dyrene. Og de optager jo alverdens ting igennem huden, dyrene. Og det er vi ikke interesseret i. Så jeg tager lige handsker på, inden jeg håndterer dyrene. Så kan de ligge i kasserne her og æde over en længere periode. Så åbner jeg op her. Og lige nu, så ligger de i deres fugtkasse her, og ligger og hygger sig. Så jeg åbner lige her, og så ser jeg lige, om de rent faktisk er parat til at æde. Fordi hvis en af dem er i hamskifte, så ved jeg allerede på forhånd, at de ikke vil tage noget at æde. Men det er, at de ikke kan se. Det er jo kvælerslanger, vi har her i vores skoletjeneste. Små kvælerslanger. De gør altså ikke nogen fortræd med måden, de afliver deres bytte på, det er ved, at de kvæler dem.
Når de hugger ud, så får de fat i byttet, og lynhurtigt snor de sig så rundt omkring hele kroppen. Og som I kan se, så starter den med at gå efter hovedet. Og det er meget praktisk, fordi hvis den går efter hovedet først, så undgår den også at blive bidt. Plus, at når den tager hovedet først, så kan I se hårene her på rotten. Når man sådan kører den med hånden her ned over hårene, så har de den helt rigtige retning. Hvis den startede bagfra, så kan I se, at hårene her de vil blive modsat. Så kan man godt forestille sig, at det måske ville være så rart at starte fra enden af, for så alle de her hår, de vender den altså forkerte vej. Så den starter altid fra hovedet af, hvor det er nemmere for den at sluge den. Og nu kan vi se, at den har faktisk fået rigtig godt fat her. Den mangler kun lige bagpartiet. Og der kan man altså rigtig tydeligt se, hvordan det er, at den kan gabe op og nærmest skille kæberne ad. Eller kæberne, de går helt af led, for at den kan sluge rotten. Nu er vi kommet over til Kjeld, vores store afrikanske oksefrø. Jeg tager ham lige ud. Her har vi sådan nogle små kasser, hvor vi kan sætte vores dyr ned i forbindelse med vores undervisning. Så kan børnene komme tættere på, eller voksne, hvis det er sådan nogen, vi har besøg af. Og på den måde, så kan vi også fodre i de her kasser, så kan man se det lidt bedre. Han har sådan lidt giftkirtler på ryggen, så man skal huske at tage handsker på, eller i hvert fald vaske sine fingre rigtig, rigtig godt, når man har håndteret frøerne her. Så prøver vi lige at give ham lidt mel om her. Men måden, som han forsvarer sig på i naturen, i og med, at han har den størrelse der, så kan han faktisk også puste sig endnu mere op, for han kan puste hele hans krop op, så han bliver sådan en kæmpe stor spærreballon. Og så kan han altså være svær at... Tog han en? Ja. Det var godt. Så kan han altså være svær at få ned, hvis der kommer et rovdyr. En anden ting, han også kan gøre for at undgå at blive et og måske slippe væk, det er faktisk, at han kan tømme hans blære, så han tisser. Blæren bliver simpelthen tømt, og så bliver han nærmest halv størrelse, så kan han altså komme hurtigere væk. Skal vi prøve med en lille græshop? Ej, vi tager lige en melon i stedet for. Nå, Kjeld. Skal vi prøve med din veninde? Så tager vi lige ham ind igen. Og hannerne, det er faktisk dem, som passer haletusserne. Når først, at de er klækket, så er han utrolig overbeskyttende for de her haletusser. Han gør alt, hvad han kan for at holde fjender væk. Og nogle gange så kan han også være nødt til at skal lave nye vandhuller, hvis vandhullerne i Afrika de er ved at udtørre. Så er han nødt til at grave nye gange, for at det vand så kan løbe ud i nogle nye søer, for at de kan overleve. Og prøv at se de bagben, de har. De har nogle rigtig kraftige bagben. De er virkelig gode til at grave. Jamen, som det sidste i dag, skal vi lige have givet vores leopardskildpadder. Så mens de kan tage for sig retterne, så vil jeg bare have lov at sige tak for i dag. Det var dejligt, at I lyst til at komme med ind og kigge og se, hvad det var for nogle dyr, vi har her i skoletjenesten. Jeg håber ikke, at I har mistet appetitten derhjemme. Men tak for nu, og vi ses. De bliver simpelthen kastet ind deroppefra. Ja, det gør så. Det er jo nogle farlige dyr, vi har med at gøre her, kaimaner. Og for at det skal være mest sikkert at fodre dem, jamen så bliver vi nødt til at fodre dem op fra de her vinduer her.